Grønland er den nuværende samfundsdebat, der forløber i Danmark. Flere politikere har interesse i emnet, og det er et emne af stor betydning, da Grønlands undergrund rummer flere milliarder kroner. Grønland er et ressourcerigt land med en undergrund, som indeholder både guld, uran og jernmalm. Grønland er blevet udforsket for disse grundstoffer gennem lang tid. Det ældste af Grønlands undergrund er 3.800 millioner år gammel, sammenlignet med jorden, som er 4.600 år gammel. Når man snakker om Grønlands undergrund, kan man ikke komme udenom olien i havet. Olien er kun et par millioner år gammel, hvilket er væsentligt nyere end deres mineralske råstoffer. Der er fundet olie ude på den grønlandske vestkyst. Licens er meget vigtigt, når man snakker om udgravning i en mine. Minefirmaerne betaler licens til den grønlandske regering for at få lov til at udgrave det bestemte område. Først og fremmest betaler de en forlicens for at se, om undergrunden overhovedet kan betale sig. Hvis undergrunden er økonomisk fornuftig, betaler minefirmaet en pris for at få den licens, de skal have tilladelse til for at udgrave minen. Dette beløb løber ofte op i mange milliarder kroner. Uden licensen vil Grønlands regering ikke tjene på andet end selskabsskat fra mineselskaberne. På den måde kan man sige, at licens er altafgørende for den grønlandske regering. En af de mest omfattende og omdiskuterede mineprojekter kommer fra det britiske firma London Mining. London Mining har købt licens til at udgrave en lille by i Vestgrønland, Ishua. London Mining planlægger at udgrave jernmalm, og ifølge deres hjemmeside kommer London Mining til at udgrave 15 millioner tons hvert år. Der regnes med at arbejde 3.000 medarbejdere, som hovedsageligt kommer til at bestå af kinesere. London Mining har endnu ikke penge nok til projektet, men regner med, at investorer nok skal skaffe dem de resterende penge. I en kæmpe mine er der omkring 2.000 medarbejdere, som hovedsageligt består af kinesere, da det er den billigste arbejdskraft. Hvis vi nu leger, at der kommer 3 kæmpe miner til landet, kan vi udregne, hvor mange fremmedarbejdere, der kommer til landet. Ganger man de 2.000 medarbejdere med de 3 kæmpe miner, som kommer til landet, vil vi få 6.000, eller godt og vel 1/10 af befolkningen. Storskalaloven er en grønlandsk lov, som blev indført i år 2012. Loven sørger for, at fremmedarbejdere kan komme til landet til en billigere løn. Det vil sige, at i London Minings tilfælde kan de hente kinesisk arbejdskraft meget billigere til Grønland. Loven sikrer også, at der ikke kommer små investeringer. Licens gives kun ud til store investorer. Det vil sige, at loven er skrevet til at skaffe maksimal indkomst til Grønland, og for at styrke den grønlandske økonomi yderligere. Alt dette er grundet, at Grønland vil adskille sig mest muligt fra bloktilskuddet af Danmark, og dermed blive en mere selvstændig stat.